Copenhagen Games er Danmarks største e-sports event, som foregik i Øksenhallen i København fra den 23. til den 26. marts 2016. E-sports handler om flere forskellige online gamingspil som f.eks. Counter-Strike Global Offensive, League of Legends og Dota 2. Til Copenhagen Games er Counter-Strike hovedattraktionen med over 350 deltagere og en præmiesum på 30.000 euro. Insurgents er en af de fremmødte hold, som har rejst hele vejen fra Jylland for at deltage i årets største e-sports-event i Danmark. Mit navn det er Average Joe. Jeg hedder ham der. Mit navn er Beacon. Jeg hedder Asian Nighthawk. Jeg hedder Berggren MD eller Celes. Vi begyndte at spille sammen, det er 3 eller 4 måneder, men det er kun sådan, hvor vi fokuseret på Copenhagen Games. Vi har spillet sammen langt længere tid før det. Så nogle af os i andre spil sådan helt tilbage til 2012, så vi har været venner længe. Insurgents er kun et amatørhold, men de har alligevel brugt masser af tid på at træne og forberede sig. Jeg tror også, en af grundene kunne være, at vi vil gerne tjekke ud, om det kunne blive noget, som man kunne få en fremtid indenfor, eller noget i den stil. Ja, fordi det var sådan lidt det naturlige skridt for, hvad det her. Vi havde spillet Counter-Strike i lang tid og var ved sådan at nå et niveau, hvor igennem deres eget system, hvor det var måske svært at møde andre stærkere modstandere eller modstandere på egen hånd, så vi tænkte, at en rent faktisk turnering ville være måden at møde folk, der var stærkere end os selv og lære noget. Altså, jeg tror, grunden til, at vi godt kan lide at spille sådan noget, det er, fordi man får sådan et adrenalinsus, altså, når det betyder noget især også, altså, når vi er til turneringer og sådan noget. Så ja, jeg tror jeg. Og så er det jo sjovt. Så er det jo sjovt at spille. Ladies and gentlemen, the next game on the main stage is about to begin. Please clap your hands for Malefic and Win Out. Yeah, I suppose the favorites to go into final, but the mentioned as per how Jeg har været med fra starten, så det er 6 år nu. Ja, mine egne relationer er jo, jeg selv har spillet rigtig meget computer, da jeg var yngre. Sådan netcaféerne og været med i Counter-Strike, som vi også ser her. Og så er det bare sådan skubbet lidt over i, at det faktisk var ret sjovt at arrangere events i stedet for at være med til opbygningen, i stedet for at spille spillene. Så det er egentlig sådan en gradvis ting. Jeg synes det bedste ved Copenhagen Games, det er den her, for mig er det den her intensitet. Når vi åbner dørene, og folk de strømmer ind, og der er gang i hele hallen, scenerne kører, aktiviteterne kører, folk er glade. Altså for mig, når som en af dem, der laver eventet, der er det allerfedeste. Når det hele kører, og folk er rigtig glade. Jeg har været gamer i 12 år, må det være nu. 14 år nu. I 9 år nu. 4, 5. 17 år. 6, 7 år. 12 år. 10 år. 16 år. I 10 år.
Da jeg startede med at være professionel, var det lidt mere tid med vennerne, sådan, og jo mere det udvikler sig, jo mere må man ofre. De venner, som jeg havde dengang, snakker jeg ikke så meget med mere. Man mister en masse kontakt med en masse venner, og faktisk også lidt familie. Men det er jo et offer, man selv vælger at tage. I starten har de været meget skeptiske. Det er altid den med at tage en kandidat og få en lang uddannelse af det hele. Men da det voksede, og der kom penge i det, og de så, hvor meget man nåede det, og så turneringerne fulgte med, så begyndte de at acceptere det. Og jeg har ikke rigtig nogen problemer med det nu. Mine fremtidsplaner, jeg ved det ikke helt nu. Jeg er jo kun 20 år, så jeg har masser af tid til at finde ud af, hvad jeg vil. Jeg har altid haft planer om at uddanne mig bagefter, men jeg ved ikke, hvor lang tid det fortsætter. Jeg regner med 28-29 år, men i princippet kan jeg jo fortsætte til 30 eller endnu længere. Men jeg er ikke sikker på, at jeg vil arbejde inden for e-sport bagefter, så jeg vil i hvert fald uddanne mig. Og hvis det vokser, som det gør nu med 250% årligt, så kan jeg i hvert fald godt leve af det, men jeg vil gerne lave noget andet ved siden af. Insurgents rød gruppespillet og var tilfredse med indsatsen alligevel. Første præmien på 17.000 euro gik til Hellraisers fra Rusland, som løftede trofæet efter en dominerende finalesejr. Efter 4 dages vellykket gaming i Øksenhal, pakker gamere og sponsorer nu sammen for at vende tilbage til næste års Copenhagen Games.